Der er mange gode grunde til at dyrke i vores byer. I Fredericia C dyrker frivillige borgere grøntsager og holder høns og bier på en midlertidig ubebygget grund. Her skaber dyrkning grobund for fællesskab mellem mennesker og understøtter samtidig en sund livsstil med fysisk aktivitet, udeliv og grøn mad. Samtidig er projektet en vigtig del af udviklingen af en ny bydel, der skal ligge her. Haverne er nemlig med til at kickstarte bylivet allerede før den nye by bliver bygget. Vi står her på taget på Østerbro i København. Et sted, hvor man er i gang med at dyrke byen op på et grønt tag. Her dyrker man grøntsager, og det ser man mange steder i verden i øjeblikket. Det er rigtig spændende, for det giver mulighed for, når man bor i byen og har travlt, at skabe ro. Og nogle gange kan man måske være så heldig, så det også modvirker stress. Ligesom det grønne kan være med til at forebygge stress og skabe ro, så er det faktisk også miljømæssigt en rigtig god idé. Det kan være med til at rense luften, det kan være med til at tilbageholde regnvand på et tag, sådan så det ikke skal ned i kloakkerne, så det er en god klimaløsning. Og så kan det faktisk også være med til at køle bygningerne ned, så man kan spare energiforbrug. Dyrkning kan også skabe god grund for iværksætteri og nye forretningsmuligheder. Her på tagfarmen på Østerbro dyrker man grøntsager til medlemmer af en forening, der hedder Østergro, hvor 16 familier henter deres grøntsager hver uge. Taget bliver også brugt til workshops og arrangementer for blandt andet skoler, som giver byens voksne og børn en forståelse for betydningen af sund og grønt mad. I Realdania By ser vi dyrkning og urban farming som en vigtig brik i forhold til at skabe livskvalitet, socialt liv, byliv og godt klima i vores byer. Derfor har vi samlet erfaringer med dyrkning og urban farming fra egne projekter og også andre projekter i to inspirationskataloger, som vi håber kan inspirere endnu flere til at dyrke vores byer.